Morgenskæring. God energi vinder altid. Jeg nominerer Michelle Ruiz, Anders Vind, Christian Gyldnør Golden og Dymo. Men du er blevet nomineret, men du får lige en mere, så skal du i 2 gange. Tak her for skæring. Rigtig smukt. Jeg havde lige 2 gange nominere mere. Stig Jensen, gammel dansemus, og min skønne lillesøster i København. Håber I begge to kan finde et sted og hoppe i og nyde det kolde sus. God energi vinder altid. Skål!